tænke på, at I garanteret allerede har prøvet at høre nogen fortælle ekstuderende til jer om nogle andre. Det kan også være, at nogen af jer selv har prøvet at gøre det. Eller hvad? Jeg ved, jeg har snakket på et tidspunkt ikke særlig hensigtsmæssigt om en anden person. Sådan er det jo. Og jeg tror, vi alle sammen kommer til at gøre det på et tidspunkt, fordi vi jo er mennesker. Det er sådan en del af den menneskelige natur, at nogle gange så allierer vi os lige med en, og så fortæller vi negativt om en anden en. Og det kan foregå alle mulige steder, alle mulige folk kan komme til det. Problemet er, hvis den der fortælling, den får lov til at vokse så stor, og får lov til at blive til noget, der er mere end det, den i virkeligheden handler om, hvis ikke vi går ind og får den håndteret. Fortællingen kan være sådan en, man bare fortæller, og så er det det, og så står den der, ikke? Og man tænker, åh, hold kæft, det er nu hende der Jennifer igen der. Ikke? Og så får vi den der negativ til at køre. Der kan også ske det, at når man snakker sammen, så fortæller man i det, der hedder negativ kanon. Og det vil sige, at man sådan begynder at jamme lidt med hinanden, og få sådan en negativ historie op og svinge, så den ene siger, hende der Jennifer, hun er godt nok lidt irriterende. Så siger den anden, nå Jennifer, ja, hold da kæft, ikke? Og så siger den første, åh, det er jo så utroligt. Ja, det er det godt nok, da. Det er helt vildt, ikke? Havde hun ikke de der bukser på? Jo, det havde hun også. Var det ikke hendes mor? Så, det er da, hvad går hun så i? Det vil jeg ikke vide. Og så får man sådan op at køre. Den her måde er meget forførerisk. Fordi den er hyggelig, og den har rytme, og den har puls, og den er sådan, man kommer sådan til, hey, man står og svinger lidt med hinanden der, ikke? Hvad synes du, og hvad synes jeg, ikke? Og så bliver man lullet ind i en eller anden sådan dynamik, man står og har med hinanden, som er baseret på at fortælle, hvor negativ en anden en er. Kan I forstå, hvad jeg mener? Og vi kommer alle sammen til det engang, så man skal ikke sådan sige, det har vi aldrig prøvet på. Der kan også ske det, at man kommer til at fortælle trumfhistorier, hvor den ene starter med sådan at sige noget, ikke? Hende der, Jennifer, hun er da lidt halv irriterende, synes jeg da. Og så siger den anden, nå ja, så skulle du bare se hende i går. Altså, hvis du synes, det var noget, ikke? Altså, så siger den første, som ligesom skal stikke det der, nå ja, nu snakker jeg selvfølgelig ikke kun om i dag. Altså, jeg snakker også om hele sidste uge, ikke? Også, hvor hun var virkelig på den, altså. Ikke? Og så siger den anden der, ja, prøv at høre, hele sidste år, ikke også? Der kørte hun systematisk på alle de andre, den lille nazist. Og så bliver det sådan vildere og vildere. Det er der ikke nogen, der siger noget her. Men den kan godt sådan... Jeg har identificeret nogle af de overskrifter, som de her fortællinger kan have. Og noget af det, som der er en god idé, det er faktisk, at når man har et barn eller en elev med at gøre, som man gentagne gange kommer til at snakke om på en ikke så hensigtsmæssig måde, så kan det være en rigtig god idé at identificere overskrifterne. Du skal prøve at se dem her. Jeg har taget nogle af dem med. Eller den handlingsafvisende. Det har vi prøvet. Det har vi prøvet. Så sidder man i et reflekterende team eller et eller andet, så er en, der siger, kunne det ikke være en god idé måske at give hende lidt mere struktur? Det har vi prøvet. Har vi prøvet. Var det ikke sidste uge, der en af jer, der prøvede det? Jo. Har jeg prøvet at være sådan mere anerkendt i forhold til ens behov? Ja, det gjorde vi sidste år på et tidspunkt, det virker ikke. Meget ofte så foregår den fortælling sådan med øjenkontakt mere end den foregår sådan auditivt eller verbalt. Sådan. Du ved godt, hvor de bor, han, ikke? Over i blokken. Du ved godt, hvor brugerne er, ikke? Den holdningsprægede er også meget, jeg synes. Og det er i hvert fald noget, man prøver sådan at gøre lidt op med reformen, den der synshed der. Og jeg synes også, det kan jeg faktisk godt lide, man prøver sådan lige at stoppe lidt op med. Prøv en gang imellem, hvis I får mulighed for det, når I skal til at forholde jer til et eller andet, hvis I skal skrive en opgave, eller planlægge noget pædagogisk, eller komme ud i arbejdslivet på et tidspunkt, og I skal snakke med nogen, så prøv at starte med den her sætning. I forhold til det, vi snakker om, så er det min faglige vurdering, at... Prøv at sige den sætning. Så er det nogen gange, der ikke kommer noget bagefter. Fordi man har ikke nogen faglig vurdering. Så drik noget kaffe. Det er meget ofte mere frugtbart at drikke noget kaffe, i stedet for, jeg synes, jamen det er flot, det skal du derhjemme. Her der får du penge for det, der skal du vide, der skal du vurdere. Så her, der skal vi ikke have alle de der synsninger der. Så noget af det, som er et godt redskab, det er altså, at sige, i stedet for at gå ind i den helt store metodiske optravling af narrativer, så kan det nogle gange være en god idé, bare lige smække sådan en herop og så sige, i forhold til den person, vi snakker om nu her, har vi noget af det der kørende? Er der noget af det der på spil? Skulle vi så gøre op med det? Jeg tager den meget ofte med ud i forældreflokke, og så viser jeg dem den her, så siger, prøv lige at huske på, hvis det her, det eksisterer, så er personalets muligheder minimeret i en betydelig grad. Og husk i øvrigt også, kære forældre, at hvis I snakker sådan der om nogens børn,
Der er jo også nogen, der snakker om jeres børn, jo. Så husk lige at snakke om det. Tak for det.